Here we go. Hvad skete der, mand? Pis! Ah! Prøv her, jeg kan ikke. Jeg ved ikke hvorfor det her swing, det fungerer bare ikke for mig. Hvad? Det gjorde jeg. Shit. Det fik du ikke noget Mikkel. Nej, det fik noget sjovere. Jeg tænkte, du gør det alligevel. Du skulle så meget sige det der, Mikkel. Du kan lige glemme, lige i hjørnet, dude. Han fløj ind i hækken. Altså, han løb ind i hækken, han fløj ind i hækken. Jeg håber virkelig, du filmede det. Rigtigt. Jeg filmede det. Ej, jeg lugter af lort. Ja, han lugter virkelig meget af lort. Føj for den. Kan du så ikke lige lukke munden, dude? Kan du lige lukke røven, måske? Skal jeg nok være med at æde? Okay, lige ved at nå til det punkt, hvor helt... Venlig lidt, venlig lidt. Skifte nogle hjul. Det er ikke mig, vel, drenge? Har jeg fået noget på mig her? Nej, vel? Nej, fordi det lugtede før du kom herhen. Okay, godt nok. Det lugtede også i bilen, men det var fordi du lugtede af Nej, helt seriøst. Nej, det er en af de skulle ud i Havegaard og skulle købe pølser og pomfritter. Lige bagved.